Jeg får mig kage. Bertram, bliv tilbage. Helene er der nu. Så! Det er dejligt, ja. Hvis I sætter jer, hvis I sætter på lidt kig, der er gang i den der, så vi sætter lige deroppe. Midt for, så hvis I sætter jer lige dernede foran, så er det helt god. Ja, I kom igen. Og så skrald! Spil tilbage! Og Bertram er tilbage. Ja, det er flot. Og så vælg ind, Bertram. Thomas. Thomas er på midten. Da. Dang, dang. Tiens. Ah, 俊杰，快！射，射，射！打来啊快快就位快快射门
小心，小心。注意了。就位，就位。小心啊。快点，快点，提一分进来！明良，快，快快快！角度。有没有怎样 ？Ellen，Ellen 吗？小心！进节快！来来来！抢抢！快快快！好。快快快！收！抢抢！给给给给！快快快！
Thank you.